Altså, når jeg er gået i forsamlingshuset, ikke? Altså, hvis, når jeg har fået 2 glas rødvin, så synger jeg altså også med på den knaldrøde gummibåd, ikke? Sig mig, glæder du dig slet ikke? Dejlige, stedige, gamle stodder. Tak for at vi lever på vores guldbrudpar. Louise og Ernst, I længe leve. I skal kysse natten. Tungemor. Hvem skal have en lille en? Goddag, jeg hedder Søren Krag Jacobsen, og jeg har lavet den film, der hedder Lille Sommerfugl, som får premiere den 3. december. Da vi nu laver Dogme i slutningen af 90'erne, der må jeg sige, da jeg blev inviteret med ind der, der ringede jeg til Lars von Trier, og så spurgte jeg, hvorfor egentlig, hvad handler det her om? Så sagde han, det handler om at komme tilbage til det, der hedder lystfuldt filmmaking. Og så sagde jeg, det er lige mig, der vil jeg virkelig gerne være med. Og så har jeg lavet en række film siden da, og så blev jeg ramt af en stor hjerneblødning i 2017. Og der bimsede jeg rundt og var godt tosset i 2-3-4-5 måneder. Men jeg var så heldig, hvilket jeg er meget taknemmelig for, at jeg slap fra det. Og der besluttede jeg mig til, at nu ville jeg leve efter de regler, som Trier og Vinterberg havde sat op tilbage i 90'erne. Det skulle være lystfyldt. Og så tænkte jeg på mig selv, og så tænkte jeg, lystfyldt og dig, hvad skal det være? Så havde jeg i flere år drømt om at lave en film med udgangspunkt i de danske forsamlingshuse. Og dig, Kallis. Ja, den lavkage bliver bare her. Og vores barnebarn. Christian, en munterfest, for vi fejrer jo kærligheden i dag. Fordi jeg er kommet meget i et forsamlingshus, i Bøgelund forsamlingshus på Vestjylland. Altså, jeg tror, jeg har været der 40 gange til alverdens ting. Og så tænker jeg, hvis jeg nu laver det som centrum, kernen i en film, så kan jeg også få lov at skrive noget musik selv. Altså nogle sange, som jeg ikke selv skal synge. Og så satte jeg mig ned, skrev en masse lyrik og lavede melodien til nogle af dem og slog mig sammen med filmens komponist, Jakob Groth. Og vi havde en virkelig fest med at skrive sange til det fiktive orkester, som er i filmen. Og hvis du spørger, hvad det er for en film, jamen jeg havde lyst til at komme på landet. Jeg havde lyst til at komme ud af byen. Jeg havde lyst til efterår røde træer. Jeg havde lyst til stranden. Jeg havde lyst til kærlighedshistorie. Jeg havde lyst til at portrættere en større grisebonde. Også fordi jeg synes, at grise er sjove. Jeg synes, de er meget intelligente i blikket, og vi arbejdede jo i en stor grisestal i flere dage. Og så havde jeg lyst til at lave en fest med taler og sange, og skæg, og ballade, og optræden. Og ind i det flette 3 kærlighedshistorier. Den helt unge, som har deres trakasserier. Hvem skal de holde med i noget, jeg ikke vil fortælle dig, hvad handler om? Det kan man se i filmen. Og midtvejskrisen i et andet forhold, sådan på med de 40-årige. Og endelig krisen med de 2 på min egen alder. Altså, vi taler guldbrylluppet. Så hvis jeg kunne få de 3 kærlighedshistorier flettet ind i sådan en kæmpe såbegryde, hvor det hele, altså hvor det danser og spiller, og der bliver skændet, så bliver alt det, der sker i et forsamlingshus i virkeligheden, så tænkte jeg, så bliver du sgu nok en glad mand. Og så satte jeg mig ned i et halvt år og skrev på den her historie, og jeg synes, jeg havde researchet meget på den. Jeg havde jo været i det forsamlingshus masser af gange. Jeg har også holdt min 50-års fødselsdag, og jeg har også holdt min 60-års fødselsdag der. Og jeg synes, det er sådan et eksotisk sted. Og det var også, hvad Jesper Christensen sagde, da jeg tilbød ham rollen, og så sagde han, det vil jeg gerne. Hvorfor vil du det? Jamen, det er, fordi det er jo hamrende eksotisk. Det er jo meget, meget, meget dansk. Ja, jeg ved slet ikke, om man giver hinanden gaver, men jeg har købt lærke. Tak, min skat. Jeg har faktisk købt en sovepose til 2. Og det er til dig. Ja, I tror måske, det er løgn, men selvom vi bor på egnens smukkeste gård i det smukkeste landskab, så har vi altid drømt om en campingtur til Sverige. Og det skal vi nu. Tillykke med os, Tor Ernst. Og velkommen endnu en gang, og velbekomme.
Det skulle være et kærligt postkort, og derfor skal der jo både være sort og hvidt. Og der skal være det, som der er i Danmark. Og derfor har den selvfølgelig også et lille politisk element, og den har alt om kærligheden osv. Kærligheden er jo kommet for at blive. Det tror jeg sådan set, vi er mange, der er ret enige om. Ikke? Og så skulle det være en film, som handler om først og fremmest hovedkarakteren Ernst, som er det her menneske, som jeg i virkeligheden holder meget af. Altså, jeg har aldrig valgt mine venner ud fra deres politiske holdninger, men jeg kan godt lide ham, og jeg kan godt føle med ham. Altså, han står jo virkelig trykket op mod muren, da vi møder ham, og han elsker klart sin kone, og han har også en politisk holdning, og alt det kommer i spil den aften. Så det er i virkeligheden et måske bange menneske. Fordi det, altså frygten for de fremmede, det er noget, som piner ham i den her fortælling. Men min overskrift har været, at det skulle være en humanistisk fortælling om forsoning og sammenhold. Og det synes jeg også, det er blevet.